Så. Så, sig noget til storsøster. I love you. Lea, vil du sige noget til storsøster? No. I love you, storesøster. Prøv lige at sige det igen. I love you, storesøster. Ja. Hvad siger du? Vil du sige noget til storsøster? No, men how do we send it? Bare han sender det. Bare han sender det så lige Fra telefonen, ikke Fra også? telefonen til storsøster. I love Elsa. Ja. Og søster. Elsa. I love Else. Så I love Else. I love toy. Vil du synge en sang på storsøster, ved du det? I don't know. Det ser fantastisk ud med den her baggrund, for det ser ud som, I står så bro, ja. I love Miss Elsa. I love the sister. Mira the I love the sister. Your turn, Leah. Diane. We love Mr. Bean. We love Diane. Vi sidder her i inde på McDonald's. Og vi næste grund til, vi sidder indenfor, det er, fordi der lige kom en fløjteby. I love the sister. I'm Diane. Hej hej. Vi siger hej hej. Bye bye. Bye. Bye bye. Sig bye bye. Bye bye, Elsa, Mr. Bean. Nej, det er storsøster. Det er storsøster. Bye bye, storsøster. Bye bye, Diane. Hi, Mr. Goodbye, Mr.